Johan Schmidt-Nielsen, er det fordi, I ikke kan se 3, 4, 5 år ude i fremtiden, som Margrethe Vestager siger, som du jo deler blok med, om jeg så må sige? Nej, det er det ikke. Og må jeg ikke have lov til at sige, nu er der blevet talt rigtig meget om fugle på taget i den her valgkamp. Hvis der er noget, der er fugle på taget, så er det de her efterlønsforringelser, fordi forudsætningen for, at jeres budget det holder, det er jo, at de her mange mennesker, som i dag bruger efterlønsordningen, de kommer i arbejde. Fordi hvis de kommer på dagpenge, eller på kontanthjælp, eller førtidspension, eller hvis de forhindrer unge mennesker i at komme ind på arbejdsmarkedet, og vi er altså i en situation, hvor ungdomsarbejdsløsheden er blevet fordoblet, så er der altså ikke nogen penge sparet. Så de der fugle på taget, hvis der er noget, der er fugle på taget, så er det jeres budget, der ikke hænger sammen. Og så må jeg sige til Pia Kjærsgaard, som siger, og det her med den her førtidspension, altså, forhåbentlig ved du, at man skal være præcis lige så syg for at komme på den her nye førtidspension, som man skulle for at komme på den gamle førtidspension. Hvis ikke du ved det, så har Lars Løkke altså snydt dig. Per Ørum,